Sig, han skal sejle pænt. Stille og roligt. Ja. Du er klar, Søren? Ja, bare. Så er klar. Han tager det roligt, Søren. Kom nu. Ja. Oj. Kom på det her, mand. Med så stor tommer. Ja, flot, Søren. Tillykke med det. Tillykke med det. Ja, det var der, ja. Men vi magter dem ikke så store, jo, så tager vi dem heller ikke større, jo. Ja, det ikke ser godt ud. Der var der sgu også en til dig igen, ikke? Den her, den ikke godt, mand. Endnu en god dag. Han ser nu på den anden side. Okay. Sådan der. Smil nu lidt. Jeg tror, jeg skal have en kaffe på. Den kan du sgu selv tage. Så har vi vores førertrøje hængende op. Den røde for torsk, og den gule for sej. Vores båd har de største fisk. Mand, det tog en største indtil videre, mand. Tillykke med det. Prøv at se, det er for stort, det er grund til den. Ja. Prøv at se, det er 20 mere. Det er fuldstændig lede bæve midt. Nummer sådan en gummichat. Alligevel, mand. Ja, det er forrygende. Men du skal lige vise, se hvad der er på ryggen. Hvad står du på? Nå, ja. Ja, ja. Det er det, vi mener om. Ja. Det ser ud som om vi har en god dag. Hvorfor bliver det ikke indstanden der? Det var heller ikke nogen måler. Det er slet ikke nogen måler.
Hvad nu? Vi har ikke noget brændstof! Jeg er der 25 år. Åh, flot. Ja. Den skal vi jo ikke glemme. Lad os lige se, hvordan sådan en glad mand ser ud igen. Og Anders, nu er den ærslag, kan jeg se. Altid klar. Hvad var det for noget, der skete? Brugte det? Hvad var det? Glemte I et eller andet, eller? Ja, vi glemte os godt. Okay. Når kunderne får kajen i munden, så får sejen også en kæft i munden. Når Kimi får et par på kassen, så går det ud over. Du slår mig. Nej, du skal ikke have slået mig ved i timen. På klokken fredag. Fucking fedt, da. Nå, 5 kvarter, så stikker vi. Ja. Yes, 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 yes. Er det godt, Søren? Flip det op! Åh, det var godt. Tænkte også på det, hva'? Der var sådan noget strømsyge, og det hele kørte bare. De var helt oppe i vejret, ikke? Ja, ja. Det kørte bare. Du tænkte mig i Sjøheim, altså. Så blev det sådan helt rimeligt. Ja, så lige... Det så det sgu ikke ud, som om det gjorde herinde. Nej, det gjorde det derude, så lige pludselig. Men det, som han sagde, det var noget med strømmen. Det var lige da den vendte, så lige pludselig så gik det bare helt galt. Det var bare igen, mand. Så var det bare mere, at det kunne blive godt sejt. Kom på, lige bølger på vejen der. Ja, der må jeg da lige tage det. Først, der faldt Lars ned.